Hej, det er mig og Daniel. Vi vil gerne fortælle om, at jeg hedder Bertram, og det her, det er Daniel, ja. Det er mig. Vi vil gerne sige til jer, vores hobbies er fodbold og Minecraft. Og ja, det vi kan godt lide nogle specielle klubber i fodbold. Ja. Manchester City, min favorit. Min favorit. Ja, det er så Real. Daniel, du er med i mine kommende videoer. Ja, det er da godt. Så ja, det var da egentlig bare det, vi vil sige. Og så i morgen, søndag, jeg tror det er en søndag i morgen, så laver vi en Minecraft-video, hvor vi er os selv. Og se, Daniel er i gang at spille Minecraft der. Men skal vi ses? Ja, hey. det er passende at sige ses. Vi ses. Kom her, Samba.